Jo, hvad sker der? Mit navn er Mads. I dag skal vi finde ud af, om de her rapper, de har bars. Okay, vi har den første her. Jeg spiller dum, men det er bare forsvarsmekanismer. I stedet for at vente på heldet ovenfra i kirker. Den grådighed, der driver 20 og overtager minister, giver mig lyst til bare at sætte mig på en morgenbar med pilsner. Sygt nok. Sygt nok. Altså, det er sgu meget godt skrevet, synes jeg. Fedt rimeskema. Jeg ved ikke, om det er, men jeg tænker, det er en lidt mere old school rapper måske. Det går, ja, jeg ved det ikke. Skal vi have et gæt på hvem? Det kunne godt være sådan noget PDB eller sådan noget, eller sådan noget. Er det PDB? Det er PDB. Sygt. Okay. Jamen, jeg tror, jeg giver den 4. Ja, 4 ud af 5. Det er godt. Men det er ikke det der, det sygeste, jeg har hørt. Det her liv, det er hektisk, men jeg er en tyr til mig. Jeg er et dyr, du er ikke en dyr kender. Lad være at tro, at du har venner, bare fordi at du har dyre venner. Det var sygt, jeg ved heller ikke, hvem det her er faktisk. Det er okay, synes jeg. Men det er ikke noget, der får mig helt op i stolen, synes jeg. Jeg tror, jeg giver den 3. Jeg giver den 3. Altså, rimene er gode, men jeg får bare ikke sådan... jeg får bare ikke så meget ud af det. Eller sådan, det siger mig ikke så meget. Altså. Men det altså rimelig er gode. Ja, en træer. Okay. Okay. Samtaler med festaber og dumme damer. De samme bag mig med store drømme og skumle planer. De plejer at glemme mig, og lige pludselig vil de gerne have mig. Kan kun se dem som historie, de nærende, der taler. Og det er for langt fra en af mine egne sange. Ja, det er okay, synes jeg. Ikke det bedste, jeg har skrevet, men det er godt, synes jeg. 4, tror jeg. Det er ikke, ja, det er ikke det der fuldstændig bars, men... Har du skrevet ting, du vil give dig selv 5 på? Ja. Okay. Ja. Okay. Ja, men det er den 4. Okay. Den 4, det er lidt mere en festsang, føler jeg. Mm. Det er rimende, jeg er ikke sådan en rivende gode, vil jeg sige, men... Men det er ret fedt. FaceTime fra sin celle, men der er ingen, der svarer mere. Hans baby mama kan ikke klare mere. Har en datter på 5, men hun har ikke sin far mere. Hun kan ikke sove i hans arm mere. Kan ikke engang give ham et kram mere. Alle de dinero, du lavede, det mister værdi. De er ikke til nogen gavn mere. Hendes fødselsdag kommer og går. Så om nogle år, hun mærker ikke savn mere. Hvad vil du sige til hende nu? At du gjorde, hvad du kunne. At du gjorde, hvad du skulle. Som om det er noget, hun kan bruge. Okay, sygt. Det er ret sygt. Og det er jo ikke, igen, du ved, det er ikke fordi rimene er sindssyge her. Men han har i det mindste noget på hjertet. Jeg går ud fra din mand. Han har i det mindste noget på hjertet. Men jeg ved ikke, hvem det er faktisk. Det siger mig noget. Jeg har hørt det før. Har du det? Jeg har hørt det her før. Men jeg ved ikke, om jeg har hørt det fra en af dine videoer. Det kunne sagtens eller, være. Eller om jeg har hørt det selv. Men det er jo en far. Får vi at vide. Eller, medmindre han ikke snakker om sig selv, det ved man jo selvfølgelig ikke. Ja, det kunne godt være et andet perspektiv. Det kunne godt være et andet perspektiv, men... Ja, hvad lander vi på? Vi lander på... 4. Men det rørte mig lidt, synes jeg. Altså, du ved. Og det gør jo også noget. Så på den måde, altså rimemæssigt vil jeg ikke give det 4, men på baggrund af det historie, der bliver fortalt, så synes jeg, at det er en 4. Det var helt svært, det var svært at læse op, ikke? Fordi sådan, du ved, det er personligt shit. Ja, ikke også? Så, ja, jo, så det rammer på en anden måde jo. Men 4, tror jeg. Okay. Lahutter jagter mig på scooter. Hele livet omringet af de luder. Min bror, han er låst inde bag mure. Hører Tupac Shakur på gårdtur. Shit. Er du gal, mand? Okay, sygt. Sygt. Ja, det er ikke så meget mig. Altså, det er det sgu ikke. Men det er sygt. Hvad har jeg hørt? Det har jeg også hørt før, det her. Hør Tupac Shakur på gårdtur. Ja, den linje har jeg hørt før. Den har jeg hørt før.
Nej, da jeg hører sangen første gang, døde jeg selv og griner af det, fordi det er bare så... Er det en Aarhus dude? Nej, det er det ikke. Nå, så ved jeg ikke, hvem det er. Sygt. Jamen, den her, den får... Altså, jeg kunne huske linjen jo. Normalt ville jeg have givet den 2, men jeg kunne huske den. Jeg kan huske det der, så det giver mig lyst til at give den 3, men altså... Jeg ved det ikke. Altså, jeg synes, det er svært at vurdere sådan en her. Det er også fordi, de forestiller til en live-koncert. Du har lyst til at skrive med på det her, jo. Ja, det er rigtigt. Det er Tupac Shakur. Ja, det er det. 3, tror jeg. Ja. Okay, den sidste. Det ved jeg godt, hvad med det her. Det her lyden af svinehunden, der sluppet løs, som at få skudt hovedet af i modvind i en åben øs, med blodstænk spredt bag røgen fra en trukket gøb, som et projektil, der farer igennem et åbent løb, som at elske djævlen inderligt, mens han hugger løs, benhårdt og nådsløst, med en vådtøs. Vi ejer retten til natten med din unge mø, rædslen der genopstod, selvom du så den dø. Fucking sindssygt. Det er suspekt. Og ja. Ja. Ja, men bare første linje. Jeg kunne allerede huske den der linje. Ja. Det er... Sådan noget Prima Nocte eller sådan noget. Det er lige præcis den. Ja, du kender de ting. Det er sygt, fordi jeg hører det ikke mere overhovedet, men jeg hørte det meget, da jeg var lille. Så jeg voksede op. Altså, det her, det er sindssygt skrevet. Det er igen, det er et helt andet univers, end jeg kommer fra. Ja. Altså, så det er jo sådan noget horror rap på en måde. Er det rigtigt? Ja, det er nærmest altså, dansk horrorcore, eller? Ja, det er sådan noget der, ikke? Men ja, det er, bro, det er legenden jo. Det er... 5. Det tror jeg, vi slutter på en 5'er. Det bliver nødt til at sige. Og det der er det syge, det er, at det rim, du ikke hører. Mm. Altså, du ved, det dobbelt rim, du aldrig har hørt fra alle sammen. Jeg tror ikke, jeg har hørt nogen af de her rim brugt i den her sammenhæng før. Det her. Og heller ikke efter. Okay. Der er ikke nogen, der har brugt de her rim. Nej. Det er sindssygt.